Okay, Raccoon her, og i dag er vi tilbage med en anden tutorial, let's build, ting. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Det her, det er 10x10 hus. Mit forsøg i hvert fald. Jeg ved, der er en hel masse hus derude, hvor man ligesom siger, at man har et eller andet antal, eller et eller andet rum, og så skal man bygge ind for det. Og det her, det er så 10x10. Det var det, jeg kom op med det her. Texture packen, det er Misa, tror jeg det hedder. Ja, Misa. Den elsker jeg. Og jeg er ikke op til fejlen lige nu, fordi jeg er single player mains. Så derfor er teksten ikke alt flot. Altid flot og sådan noget. Så ja. Lad os komme i gang. Okay, så nu er jeg tilbage. Og det her, det kommer til at blive indgang. Så lad os tage det her ud. Og erstatte dem. Jeg kigger hele tiden derovre. Ja. Så lad os starte den med kobberstik her. Til starten. Jeg tror faktisk, at jeg kan starte på den her side. Så starter jeg med at fjerne alle dem her. Og så. Her skal være en husk. Jeg kan ikke huske, hvor jeg skal være. Det finder jeg ud af. Skal der være sand med. Og tre op. Skal der være tre vind, tre langt vind her. Tre gange tre vind. Det var meget nemt. Så skal man lave sådan et L, et lille L her. Og en busk her. Efter det skal der være en hule ting. Jeg ved egentlig ikke, hvad det hedder. Hvordan tager man op? 1, 2, 3, 4, 5 op. Sådan her. Og kører den her vej. Sådan der. Nu kommer jeg om på den her side. Jeg tager det sådan side for side, fordi jeg har taget et billede af det, fordi jeg ikke kan det i hovedet her, så. Yep. Jeg glemte at optage det første gang, jeg byggede det, så. Nu gør jeg sådan. Hvad for? Og så her. Og kursiv. Så med den her, bare den her. Sådan. Jo, det. Så er der bare ikke rigtig andet at gøre i. Lad os se, den her side må være færdig nu. Ja, det er godt pas. Okay, så nu synes jeg, vi skal gå på den her side. Ja. Det synes jeg lige er godt. Først sådan her. Så bagefter sådan her. Nej, ikke sådan. Bare sådan. Udover det, tager vi en palette op. Og en til. Og her kommer vejen så til at gå. Så går den så den der vej, og den der vej. Så ja. Og så tager vi den her op. Hele vejen op. Nu her kører vi herud til, og her herud til, og stopper der, og her yes, den har vi noget, der ser sådan her ud. Når jeg går herned, så skal der være en hedder det der egentlig. En pæl op. Det er en pæl op her. Det er muren. Ting, jeg er ikke særlig god til at snakke, okay? Jeg vil med mobbe mig med det. Og så her skal der også være en. Men her skal der være en dør. Den skal en ind her. Så sådan her. Og nu skal jeg bruge noget, jeg ikke har gjort klar. Så
som er sandstones trappe også. Så der skal der være en dør. Og så skal der også være noget her. Så det er den her side. Det er den nederste dag, men ja. Så en piller der. Eller en pille. Ting til en. Ikke der. 1, 2, 3. Så er det 3x3 vindue. Ja. Og et 2x3 vindue der. Yes. Så tror jeg, at jeg er klar til at rykke over på næste side. Her. Yes. Det vi gør her, det er, at vi tager en op her. Og den her, den kører bare videre. Og starter den her. Så det ser sådan her ud. Så tager man en pille. Nej, det ved det ikke. Lige meget, jeg kan ikke snakke, hvad så. Der er noget, der ikke passer her. Ah, det ved jeg hvorfor. Jeg skulle være der. Ah, sådan der. Sådan det ser. Sådan her ud. Og sådan her. Her skal der så være vindue. Det skal være 3x3. Og her skal der faktisk bare være buske. Eller det bestemmer mig selv. Her synes jeg, der skal være buske. Og der. Det kan være to højt. Det er det nederste dag. Nu kommer det øverste dag. Her. Det her vindue, det fortsætter og drejer her. Så bliver noget, der ligner 3x3 her, og noget, der er 3x3 her. Yes. Det næste, det er en. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Noget op der. Og noget op her. 2x3 vinder. Og så her. Så man går op og mødes der. Det ser sådan her ud. Så er vi videre til næste side. Som er den sidste side. Yes. Det ville have været så meget bedre det her, hvis jeg kunne med huset herinde. Men jeg har ret travlt, jeg lige startede skole igen, og ja, så det kan jeg ikke. Derfor tog jeg ind i en masse screenshots af det. Så nu er vi ved at køre den her, og her. Nu har vi noget, der sådan her. Her skal være et vindue der, som er 2x3. Og et vindue her, som også er igen. Okay, yay. Nu håber jeg virkelig, at min mikrofon er tændt. Efter det, tager vi sådan her. Så det ser sådan her ud. Så bliver det to ud der, og et 2x3 vindue her. Den her side, og et 2x3 vindue på den her side. Så det ser sådan her ud. Og det sidste vi gør, det er, at vi placerer stone slabs her, her, her og her. Så det ser sådan her ud. Så nu har vi alt det her. Og jeg aner ikke, hvor lang tid der er gået, men det er også lige meget. Har masser af tid. Så. Sådan der. Vi skal have en dør. Skal vi lige have en dør? Der er en dør. Sådan. Ah, kom nu. Okay, så herinde. Jeg skal måske lige have tag på. Det skulle jeg nok lige huske. Ja. Her tager vi de her vinduer op her. Og her. Og her, der flyver jeg bare ind. Ja. Så
smider man her og her. Yes, jeg ramte. Så det ser sådan ud. 2 gange 3 igen. Og det samme her. 2 gange 3. Så tager man nogle stone traps, placerer her. Her og på den anden side af vinduet også. Sådan her. Og her. Så det er faktisk taget. Okay. Sådan der. Nu kan jeg flyve igen. Først placerer jeg bare en hel masse hoved her. Som pulle. Det jeg har gjort i huset, det er netop sidst, jeg gjorde det, der tog jeg den her ud. Og så op igennem her. Og lavede en stige her. Sådan så man kan komme op og ned, uden at bruge alt for meget plads. Ja. Det var det, jeg gjorde bare for at spare pladsen. Fordi 10x10 er ikke særlig stort, også selvom det er 2 etagers. Og grunden til, at jeg laver det i den her texture pack, det er fordi, jeg planlægger lige nu et meget stort hus. Eller ikke stort, men okay stort hus. Lave lidt spil på det. Og det skal være i den her texture pack, og det skal være den samme type hus. Bare meget, meget, meget større og meget bedre. Så derfor... Det var faktisk huset. Ja. Det gik det meget hurtigt. Det er selve huset, jeg laver lige vejen rundt om og så noget lidt. Og så ses vi. Se, de er fuldstændig ens. Yay. Herlig, faktisk ikke. Nu er de fuldstændig ens. Jeg kunne ikke have gjort det lige før, nemlig. Så ja, det her det er mit 10x10 hus. Ja, det indendørs, det er selvfølgelig op til jer. Det er bare selve huset her. Så det er ikke særlig krævende. Jo, uld, det måske er lidt svært at få, hvis man ikke lige får i nærheden. Ellers er det fint. Og måske kunne jeg lige få en idé. Så. Det var mit 10x10 hus. Tak fordi I så med. Og prøv at se, det ligner et ansigt. Hvis næsen her var lidt længere. Yay! Nå, ja. Det der, det er min beach house, så før. Prøv at se, hvor grimme de ser ud i det her. Den her texture pack. Ja, nå. Lige meget. Det var mit hus. Mit 10x10 hus. Det der skal jeg ikke kigge på. Så ja.